kommer op. Jamen så kig derude, der kommer alle sammen jo. Den mest spændende, det er den sidste, der altid kommer, fordi det er 458 Italia. Det er den seneste dreje, der er lavet. Kommer ikke lige ud fra det der indhegn. Det lyder godt. Sikke en hobby! Det er, hvis du lige stiller dig her. Så står du lige foran Emma, fordi hun kan godt kigge hen over dig. Ja, det kan jeg. Det lyder godt det der. Se, der kom den sidste, det er 458 Italia. Ja, det er den, der larmede mest. Nej, men det er det problem, der larmer aldrig.